Ja, hej, det er Ole. Hallo, det er Carsten. Det er mig fra studenterhuset. Det andet band, det er aflyst. Kan I komme i stedet for? Ja, selvfølgelig kan vi det. Hvad er klokken går vi på? Ja, hvis I kan være her klokken 7, så er det fint. Jamen, selvfølgelig kan vi det. Vi er klokken 7. Ja, hej. Et job om et andet time. Fedt. Job om et andet time. Nice. Ayan, ay. Så går vi. Hey there, where? There goes a spider-man. In the... Hej, hej. Hej. Så er det snart. Det går snart. Først, Joe. Så kører vi. Er det nu jer, der har hørt noget for Ludvig? Nej. Nej, yes. Har han ikke fået sms'en? Det ved jeg ikke, han har ikke svaret. Hør det mærke. Åh, så skal jeg op og hente ham. Han ligger og siger, at han sover. Ja, det gør han altid. Jeg har aldrig sådan noget heldig med. Det er ånden. Så. Er du klar? Jeg tror jeg. Så kører vi. Og så sidder vi fast. Det er et rigtig godt fraklips. Skal vi lige...
Skub, dreng, vi skal ud og skub. Okay.